virkeligheden er der en del, der bekymrer mig. Der er en helt del, der bekymrer mig. Og dronningen, hun fik det sat på plads i sin nytårstale for mig. Hun sagde, at Danmark har måske to kriser. Den finansielle, den er forbi gode. Men egoismens krise, der må hun løs for, at ved at blive sig fast i den danske befolkning. Og det er en alvorlig krise, kære venner. Og det skal vi have sat en stopper for. Og det kan vi ikke være pænt til. Jeg føler mig rig, fordi jeg ved herude i Limfjorden, kan vi fange mit dejligste bog. Jeg føler mig rig, fordi jeg kan tage mit vest på ud til heden og skoven og se nogle flotte af kronedyr. Vi bor i den mest fantastiske natur. Vi bor i den mest fantastiske egn. Jeg føler mig virkelig rig. Men ved I hvad, lige ved, så føler jeg mig også så fattig. Jeg føler mig så fattig, hvor jeg oplever situationer med mennesker, der har det svært. Hvordan vi på mange måder, i mange sammenhæng, ikke behandler dem som ligeværdige mennesker, som har samme rettigheder som os andre, der kan få lov at have et fantastisk arbejde. Vi skal bevæge os fra gammeldags produktion og handel til meget mere kompetence og viden baseret produktion, handel og service. Og det er det samme som at sige, at mennesker bliver meget mere betydningsfulde overalt i samfundet, overalt i vores virksomheder, for den værdiskabelse, der finder sted. Det er entusiasme, det er stolthed, det er det at få lov til at give lidt mere. Og lige pludselig, så betyder de der 5 minutter, eller 10 minutter, eller 15 minutter, ikke noget, som man står på en overvejelse. Det er ikke fordi, vi skal spekulere i det. Det er bare det, der sker. Det er bare den stolthed, der er. Og det er altså værd at tage med. For så stiger dækningsbidraget, og så stiger overskuddet. Man kan måske sige, at Kødrof Pære handler om, at virksomheder kærer sig om samfundet, i stedet for bare at kræve af samfundet. Tag sig af samfundet, i stedet for bare at forlange af samfundet. Så det er også det, jeg beder om i dag, det er at få jeres opbakning og jeres støtte til, at den her drøm kan blive til noget. Drømmen starter med, at vi selvfølgelig skal hjælpe hinanden med at forstå, hvad det her går ud på. Det har jeg så lært kaldt corporate service. Det at kunne få lov til at have mennesker ind under sine vinger og med til at give dem noget, så folk kan sige til et selskab, jeg er medarbejder på Creative Company, godt nok under specielle vilkår, men alligevel, bare det, man er medarbejder i stedet, det er bare så hammervigtigt, og man bliver så stolt af at være med til at få det til at fungere. Ligeledes kan man se med sin organisation, når man får en ung mand ind, som måske har en lille kæreste, men det er altså ikke noget, og han kan bare arbejde, og det er også sådan, når de arbejder, det går der ikke. Men så kommer der mand, som er ene far til selv børn, hver anden uge. Der kan være en, der bliver syg en gang med de her kære børn. Og så kommer der nogen, der siger, at det kan ikke passe, at han skal have barn syg hele tiden. Så han tager mig roligt. Du sparer op på bankbogen. Måske en dag får du barn, der bliver syg. Code of Care er så enkelt, at det næsten gør ondt. Det er så enkelt, fordi hver eneste af jer kan gå hjem og fortælle 25 om det her. Og få dem til at melde sig ind og få dem til at være en del af det her. Jeg er så overbevist, det er jo længe, der er i tvivl om nu. Jeg er så overbevist om, det er præcis det her. Hvis I bare tænker det her igen, hvad det kan lade sig gøre, og hvad vi kan flytte sammen. I behøver ikke at tænke ret langt. Det er så mange milliarder, vi bruger i det her samfund på det her. Jeg skal ikke, og jeg vil aldrig bruge til at runde ud i tal. Det er nogle dygtige folk, der er meget mere styr på tal. Fordi jeg er ikke specielt klog. Det tror jeg mange af dem, som er ansat, det ved de godt, at det er jeg ikke. Men jeg er også til dem at sige, at jeg har heller ikke ansat, at jeg sådan er helt specielt klog. Men vi har sammen gjort nogle ting, og sammen der påstår jeg, at vi er rigtig gode. Tak. Tak, tak, og gør nu noget ved det.
Code of Care, det vil fremtiden vise, er et meget, meget vigtigt projekt, der er blevet sat i gang her i dag. Hele arbejdsmarkedet tror jeg vil komme til at se anderledes ud om 5 og 10 år. Der vil vi komme til at arbejde på en anden måde sammen. Og der vil vi få brug for de mennesker, som vi snakker om her. Dem, der ikke nødvendigvis kan arbejde 37 timer. Så meget vigtigt. Jamen, jeg synes, det er et godt initiativ. Jeg tror, man kan komme langt med det. Jeg tror, man kan skaffe både glæde og arbejdspladser. Også få nogen i gang, som ikke har haft så gode muligheder for at få jobs. Så det tror jeg, det skal man arbejde med. Jeg synes, det er et meget spændende initiativ, fordi jeg tror i bund og grund, at mange virksomheder i forvejen har det rummelige arbejdsmarked, men der er ikke sat et label på. Og det er det, man forsøger at få udarbejdet, og få udviklet og få udbredt. Så det er faktisk meget positivt. Jeg tror også, det er med til at åbne øjnene hos de virksomheder, som i dag egentlig måske ikke er bevidst om, at der er de muligheder. Det, der er godt med et initiativ af den her slags, det skal man se på, at hvis der ikke er nogen mennesker, som ligesom skaber sådan nogle ting her, så vil vi heller ikke kunne komme til at opleve, at der er nogen, der tager overskride de grænser, som der reelt egentlig er. Code of Care vil være med til at underbygge den forståelse, som virksomhederne gerne skal have, at man skal have en helhed, at man skal tænke i en helhed, både rent økonomisk, men også for de medarbejdere, som man har. Og det er det, jeg tror på, at Code of Care kan være med til at scanne et grundlag for. Jeg synes, det er et meget interessant og spændende initiativ, Code of Care. Og jeg tror også, det kunne være meget interessant for Tech-Inform. Og jeg tror, det er noget, vi vil forfølge. Lad mig sige det sådan. Code of Care, det er for mig. Jeg brænder sådan indvendigt, og jeg bobler af glæde over, at nogen har taget det her initiativ. Og det skulle være kommet for lang tid siden. Vi skal simpelthen til i den grad at tage hånd omkring hinanden på alle planer. Ikke kun på arbejdsmarkedet, men også generelt. Jeg holder foredrag i det ganske land. Folk har det så skidt, når vi snakker ensomhed, når vi snakker om at have venner og have nære relationer. Vi skal tilbage til relationer. Vi skal tilbage til, at du og jeg har lyst til hinanden, uanset hvem vi måtte være og med de skavanker, vi har. Jeg synes, det er et fantastisk initiativ. Sådan er det bare. Code of Care, det er et rigtig godt initiativ, og det er noget, vi meget gerne på Cheminova vil støtte op omkring. Det er helt sikkert, det er helt i tråd med vores værdi, også med at vise samfundsansvar. Så det er noget, vi også ønsker fremmes. Jeg synes lige bestemt, det er det, vi har brug for til de svage i samfundet. Dem, som normalvis bliver sendt ud og aldrig vil blive komme i arbejde, fordi de bliver sorteret fra længe inden deres kvalifikationer bliver vurderet.